Som leder af Institut for Læring og Filosofi, så vil jeg gerne byde jer alle sammen rigtig meget velkommen her til i dag. Og en særlig tak til dig, Sten, fordi du vil knyttes tættere til instituttet. Jeg vil sige, at Aalborg Universitet har jo lavet en ny strategi nu her, der skal gælde i 5 år. Og der er der nogle rigtig vigtige punkter i. Det første punkt, det er jo omkring øge forskningshøjden i den forskning, man leverer for hele universitetet. Så er der noget om at bringe forskningen tættere på uddannelserne. Og en tredje ting, som handler om, at vi skal ud i verden og lave samarbejdsprojekter med verden omkring. Og jeg tænker, du står rigtig meget for alle tre dele, Sten. Så vi forventer os meget af at få dig tilknyttet til instituttet, at du kan hjælpe os med at blive bedre på alle tre punkter. Jeg synes, du står meget for integration og forskning og uddannelse, unge mennesker, der skal vokse op, så man kan lære noget osv., og det der med at være ude i verden og bringe verden ind i universitetet og universitetet ud i verden. Så du passer simpelthen superb på Aalborg Universitets 5-årige strategi, og du bliver så også lige præcis adjungeret for 5 år, foreløbig 5 år. Vi er nok ikke helt færdige med strategien, når der er gået 5 år, men det tror vi er. Men så det er et rigtig godt match, som vi forventer os rigtig meget af. Ellers vil jeg sige, at min rolle ligesom er at sige, hvad der skal ske af programmet. Og der er det jo sådan, at det første punkt, det er, at dekan for det samfundsvidenskabelige fakultet rammesætter udnævnelsen til adjungeret professor. Det kommer jeg til lidt senere. Han er ikke i lokalet endnu. Jeg skal ikke holde tiden gående, det vil jeg også senere forklare, det vil nok blive en fiasko. Så det næste punkt, der er, det er, at formanden for bedømmelsesudvalget, man bliver jo bedømt til sådan en stilling, når man bliver adjungeret professor, vil motivere udnævnelsen. Det er professor Erik Clausen, der sidder heroppe, der har bedømt sammen med et bedømmelsesudvalg, som du sikkert også vil fortælle om. Og så kommer han in person. Og I skal ikke tro, det tager så lang tid, inden vi kommer til ham, fordi vi holder ud, han kommer. Så kommer du og holder en forelæsning. Og så i Stens stil, så er der faktisk tid til spørgsmål. Rigtig god tid til spørgsmål bagefter, regner vi med, hvis vi andre ellers holder os inden for tiden. Så tænk undervejs, hvad I kunne tænke jer at spørge om, og så tager vi en diskussion ud for det bagefter. Når så forelæsning og spørgsmål er afsluttet, så er der en reception bagefter, som instituttet er vært ved, og som foregår, ja, I bliver ledt hen, hvor den foregår. Så kommer vi så til dekanen. Så er det sådan, at vi har egentlig en sjov dekan på det samfundsvidenskabelige fakultet, en punkteret dekan. Han holder jo på bro med en punkteret bil. Så er det jo heldigt, at det er det her institut, fordi et meget, meget kerneord i det her institut, det er forandring. Vores uddannelse hedder meget sådan noget med læring og forandringsprocesser og den slags. Så jeg opfandt straks, at det var en rigtig god ting, at han kom lidt senere, han skulle bare stresse af, og så kunne han ligesom rammesætte det hele, når han kom senere. Det er en aftale, sagde han så. Så på et tidspunkt, så træder der en mand ind ad døren og rammesætter det, vi nu sætter i gang. Ja, og det var ikke en dekan, vel? Nej. Så derfor vil jeg så lige springe det punkt over, det kommer senere. Vi ser, hvornår det kommer. Men han havde en prodekan til at stå og skrue på dundkraften. Det ved jeg ikke, om er et plus. Men i hvert fald så går vi så over til nu motiveringen af udnævnelsen. Og det er så professor Erik Clausen, der gør det. Jamen, mine damer og herrer, kære Sten Hillebrandt, som Annette også har startet med at fortælle, så kører vi efter en drejebog her. Lidt formelt er det dog. Og en del af det, den formalitet, det er jo, at instituttet skal motivere, og vil meget gerne motivere, hvorfor vi har valgt dig som adjungeret professor. Og det er kommet i mit lod og privilegium at sige nogle ord om det. Så kan man sige, så
jeg sidder her også som repræsentant for et bedømmelsesudvalg, og der forholder sig rent faktisk ikke sådan, så jeg er formand, men derfor er der alligevel mig, der holder motiveringen. Formanden, det var faktisk Kenneth Jørgensen, som sidder der, han førte det frem til en lykkelig slutning, nemlig en positiv indstilling. Og så Janne Seemann, så der sidder der ved siden af. Og så er det ganske rigtigt, jeg var og jeg var med, så helt ude i hampen er det trods alt ikke, at jeg står her i dag. Så kan man sige, så ophører formaliteterne sådan set. Fordi der forelægger ikke noget formelt, hverken om indhold eller omfang af en sådan motivering. Så det er sådan set fri leg. Men et synspunkt kunne jo være, at omfanget det skal være lige frem proportionalt med den bevisbyrde, som man skal løfte med motiveringen. Og det synes jeg sådan set kunne være udmærket kriterie. Og så derfor jeg tænkte mig, at jeg gør det ganske kort. Ganske, ganske kort, fordi vi synes selv, at det her det er indlysende. Det er en indlysende god idé, og det synes jeg ikke, vi har brug for ret mange salgsfortællinger for det. For at starte med begyndelsen, skal man sige, dit akademiske udgangspunkt, det er en kan-mærke-eksamen fra 1968 i erhvervsøkonomi, operationsanalyse og organisation. I 76 der blev du PhD på en afhandling om implementering af styringsmodeller. Og siden da, må man sige, der er gået slag i slag. Med en meget omfattende forsknings- og publiceringsvirksomhed inden for områder som ledelse, organisationsteori, kvalitetsledelse, lærende organisationer, forandringsledelse og implementeringsprocesser. Du har modtaget flere priser fra din forskning og formidling. Herunder er NORAC-prisen, Hede Nielsen-prisen, Passionsprisen, og i 2010 der blev du valgt som Danmarks bedste foredragsholder. Simpelthen. Inden for området ledelse. Og du har igennem en periode på hele 10 år været valgt som årets bedste MBA-underviser. Din publikationsliste, den er altså rigtig, rigtig lang. Jeg tænkte, det er da løgn, det her. Men det er det så ikke. Langt, langt, langt over 100 bøger, og rigtig, vi taler om adskillige 100 artikler, kronikker i danske og udenlandske tidsskrifter, fagblade, aviser, og nu her på de senere år blogindlæg. Og blandt dine senere bøger, der kan nævnes Sustainable Leadership, skrevet sammen med Michael Stubberup. Topledelse fra 2012, skrevet sammen med Søren Brandi. Børnene er det vigtigste. Fremtiden, skolen og barnets. Og det er der ligeledes fra 2012. Og så forandrende ledelseskommunikation. Metaforer i organisationer. Skrevet sammen med Linda Greve. Jeg nævner de her titler, fordi det viser også ikke bare, nu har jeg måske taget mine ord for mangfoldigheden i det, men også bredden, den tematiske bredde, som synes er ganske imponerende. Og som der gør dig til et meget spændende menneske at være sammen med, og lytte til og læse. Endelig så kan det nævnes, at du har eller har haft en række bestyrelsesposter, samt at du udover din, som sagt, meget omfattende publiceringsvirksomhed, gennem del år har været en særdeles efterspurgt foredragsholder inden for området ledelse. Du har således gennem en langt og flere karriere beskæftiget dig med emner og temaer af stor relevans for det her institut i almindelighed og for center for læring i organisationer, som er det forskningsgruppe, du specielt bliver tilknyttet i særdeleshed. Jeg vil godt lige komme lidt ind på de temaer, uddybe en lille smule. Du var en af de første, der inden for en skandinavisk sammenhæng faktisk valgte at forske i organisatorisk læring. Du har endvidere lagt en meget betydelig indsats i at kombinere humanistiske og samfundsvidenskabelige tilgange og perspektiver i din udforskning af ledelse, organisationers udvikling og læring. Du har også i de senere år i voksende omfang tematiseret bæredygtighed og etik, og kombineret det med din holistiske perspektiv. Ikke bare på den enkelte organisation, men også inddraget hele landets og endog hele verdens fremtid som perspektiv. Senest gennem din kronik i Nordjyske fra i søndags med den karakteristiske titel Nu må mennesket tage det globale lederskab, hvor du i lighed med din forelæsning i dag fokuserer på FN's 17 mål for global bæredygtighed. Endelig har også uddannelse, børn og unge samt skoleudvikling været et vigtigt tema i din publikationer.
Du har skrevet om opgøret med industrisamfundets skole. Og i din blog i mandag morgen har du med spørgsmål som, citat, er danske studerende nogle sviklinge? Spørgsmålstegn og citat slut, demonstrerer universitetspolitisk kant, når du understreger, at universitetet, jeg citerer, primært er for mennesker, der er dygtige til at gøre det, som universiteter har været hjemsted for gennem århundreder, nemlig at studere. Citat slut. Endnu mere tæt på kroppen, eller rettere på Aalborg-modellen for problembaseret læring, kommer du, når du i en anden blok opfordrer os til, bare en gang imellem, at lave en mulighedsformulering som en pædagogisk og praktisk alternativ til vores almindelige problemformuleringer. Og det er jo, hvad jeg kalder en nyttig provokation, som er altid vil være velkommen, også i den her kontekst. Generelt så kan din holdning og dit engagement ganske godt opsummeres på den måde, det er gjort i et kinesisk visdomsord, du citerede, da du for nylig deltog i en diskussion i fjernsynet, og som da jeg hørte dig, gjorde stor indtryk på mig. Citatet er, hvis vi ikke ændrer retning, så ender vi der, hvor vi er på vej hen. Det synes jeg både er utrolig elegant formuleret, men synes også, det er utrolig tankevækkende. Og jeg kan godt forstå, at du tager det frem og bruger det i den måde, du formulerer dig om verden. Uanset om du ytrer dig om ledelse, organisationsudvikling eller klodens retning, så synes du, at vi skal skifte retning. Det synes jeg er et vigtigt tema i dit engagement i meget forskellige ting her i verden. Du synes, det var en god idé, hvis vi i stort eller småt skiftede retning. Og din indsats kan betragtes som forsøg på at skabe retningsskift. I forhold til det her institut og det faglige miljø, så er vi optaget af, synes vi selv, vigtige ting som forskning i organisatorisk læring og organisationskapacitetsopbygning, faglig ledelse, ledelsesudvikling, samt at udvikle en problembaseret og projektorganiseret pædagogik, der kan gøre dygtige studerende endnu dygtigere, og gennem vores forskning og vores uddannelse at levere et progressivt, meget gerne fremskridtsrettet og bæredygtigt bidrag til det omgivende samfund. Det er ligesom vores målsætning, vores mission, og vi er helt overbevist om, at det er en mission, som du vil hjælpe os med at realisere. Kære Stine Hildebrandt, jeg har nu kort redegjort for, besidder du rigt mål forudsætningerne for at kunne levere os den her håndsrækning. Og vi ser med forventning frem til at nyde godt af dit samarbejde og din inspiration i årene, der kommer. Tak fordi du vil være her. Ja, mange tak for velkomsten, og mange tak for din forklaring, Erik. Jeg er rigtig glad for og taknemmelig for at være her. Hvis jeg skal være helt ærlig, så prøvede jeg på at komme her i 1980. Det lykkedes ikke. Skandale. Der søgte jeg faktisk en stilling, og havde et meget stort ønske om at komme op til... Det hedder dengang AUC. Jeg følte mig hjemme her. Jeg er opvokset nede i Himmerland, så det var nærliggende for mig at komme hjem til hjemegnen. Men som det sig hører og bør, så fik den bedste jobbet, og han blev min ven igennem alle årene, nemlig Reinhard Lund. Så jeg er opvokset nede i Himmerland. Og i 1951... var jeg 7 år gammel, og der fik vores nabo en traktor. Og det er faktisk symbolet på en helt ny epoke, som det er den, jeg vil forsøge at belyse og tale om i den her forelæsning, nemlig det, som historikere og forskere, økonomer, geografer har kaldt den store acceleration. Og det, der er essensen i det, jeg vil sige, det er, at vi faktisk lever i
Altså os, der lever lige netop nu, vi lever ikke bare i en speciel, men i en fuldstændig speciel epoke i klodens samlede historie. Det er påstanden. Altså noget, som er en enestående situation, som faktisk blev indvarslet med denne traktor, som jo var en del af en mekanisering, en del af en specialisering, en del af en automatisering, og i virkeligheden forløber for den robotisering og den helt ubeskrivelige vækst, der har fundet sted på kloden i de år. Og det er de år. Det er ikke tusindvis af år. Det er lige netop de år efter 2. verdenskrig, hvor det hele det løb så meget løbsk, at vi sidder med en masse velstand og en masse muligheder og voldsomme problemer. Eller om vi vil, voldsomme udfordringer, eller om vi vil, med Eriks citat, meget store muligheder. Når jeg vælger dette citat, hvis vi ikke ændrer retning, så ender vi der, hvor vi er på vej hen, så er det ikke for at male fanden på væggen, men det er for alligevel at sige, der foreligger der foreligger ikke bare et behov for, der foreligger en nødvendighed for, at vi skal skifte retning. Og det er det, de 17 nye verdensmål, som Nordjyske Stifttidende var så venlig at gengive her i søndags, handler om. De 17 verdensmål handler i virkeligheden om bæredygtighed. Vi kalder dem på dansk verdensmålene. På engelsk hedder de SDG'erne, og det betyder Sustainable Development Goals. Så verdensmålene handler om bæredygtighed. Og det vil sige, at verdensmålene handler om forholdet mellem natur og menneske. Mellem samfund og menneske. Mellem samfund og kloden. Eller dybest set om moder jord. Og de kraftige påvirkninger, som vi har påført kloden specielt i perioden siden traktoren i 1951 fremkom, eller blev symbolet på denne industrielle. Det var jo i virkeligheden en ny industriel revolution, vi fik. Vi plejer at sige, at den industrielle revolution, det var i 1730, 40, 50, 60. Det var der også, men der kom flere efterfølgende. Og hele perioden efter 2. verdenskrig, men i øvrigt også perioden op til 1900-tallet, hvor vi fik benzinmotoren, perioden efter 2. verdenskrig, hvor vi får EDB-maskinen og internettet og en voldsom stigning i antallet af robotter, repræsenterer i virkeligheden også nogle industrielle revolutioner, som har været enormt voldsomme. Hvis vi, og jeg vil prøve at tegne det lidt også i nogle historiske, prøve at se på nogle historiske hovedbilleder. Det her, det er år 2000, det er der, hvor vi er nu, og det her, det er år 0. Men år 0 er ikke år 0. Og det er det, vi nogle gange måske glemmer, at år 0, det er for et øjeblik siden i det store regnskab. Hvis vi siger, at afstanden fra det 0 og herhen er en meter, det er den ikke, men bare for at have et mål. Hvis vi siger, at de 2.000 år er en meter, så skal vi 2250 kilometer til venstre for at få det rigtige år 0. Det er nemlig for 4,5 milliard år siden. For 4,5 milliard år siden var der et andet år 0, som geologer og mange andre henregner til, eller siger, det er klodens begyndelse. Så gammel er kloden. 4,5 milliard år. Og det er på mange måder den klode, som vi påvirker på gode, men også på meget uhensigtsmæssige måder, der gør,
at vi er ved at komme over i denne nye æra, som jeg siger, netop os, der lever nu, er i. Men hvis vi her fra 2000 går tilbage, så skal vi ikke ret langt tilbage, før vi siger, at her begyndte det, som nogen kalder den holocene æra. Og den holocene æra, det er perioden efter sidste istid, som sluttede for cirka 12.000 år siden. Og 12.000 år, der skal vi så bare 6 meter til venstre, før vi får den periode. Og i de 12.000 år, der er der stort set ikke sket noget på kloden af betydning. De 12.000 år har været en periode, hvor mennesker har været landbrugere og fiskere og samlere og har boet i små, små samfund. Byer begyndte at blive udviklet i de her 12.000 år, men det gik meget, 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 meget langsomt. Indtil traktoren, så gik det meget, meget, meget stærkt. Og det betyder følgende, hvis I googler en hollandsk forsker, der hedder Angus Maddison, så finder vi et forskerhold, som har prøvet på at undersøge, hvordan produktionen på kloden har udviklet sig siden dette nul, altså siden Kristi fødsel. Hvordan har produktionen på kloden udviklet sig i de godt 2.000 år, der er gået siden Kristi fødsel? Og det giver følgende tegning, eller følgende kurve. Den kurve ser sådan her ud. Jeg rykker lige det her. Den kurve, er i øjeblikket næsten lodret stigende. Og det betyder følgende. Hvis vi siger, at produktionen i perioden fra år 0 Kristi til nu er lige med 100, så var produktionen fra år 1900 til år 2000, altså de sidste 100 år, så var produktionen i de 100 år lige med, prøv lige at gætte, så skriver jeg her facit, 55%. Hvis vi så siger, hvad var produktionen i perioden 2000 til 2010, altså på de sidste 10 år, hvad var produktionen da? Der var produktionen 23%. Altså en fjerdedel af produktionen i 2010 år har fundet sted i de sidste 10 år. Man kan sige, det er meget. Det er alvorligt meget. Og det spørgsmål stillede man allerede i 1972. Der stillede mange mennesker spørgsmålet, kan den økonomiske vækst på en begrænset klode fortsætte? Er der ikke grænser for vækst? Det spurgte ægteparret Meadows og professor Jørgen Randers om i 72, støttet af folkevognsfabrikkerne igennem Romklubben. Og svaret var, nej, det kan man ikke forestille sig. Man kan ikke forestille sig eksponentielle vækstkurver som dem her fortsætte i det uendelige, når kloden er begrænset. Det, der så på en måde desværre er sket, det er, at der blev ved med at ske stigninger i produktionen verden over i de her 30-40 år, der er gået siden da. Og skeptikerne kunne sige på sidelinjen, det går jo fint. Der er jo ikke sket noget. Det går jo, som vi skeptikere har sagt hele tiden, nemlig, vi skal nok finde ud af det. Der er ingen grund til at råbe vagt i gevær. Der er ingen grund til at male fanden på væggen. Vi skal nok finde ud af at løse de problemer, der følger med den industrielle, den voldsomme industrielle vækst. Hvis vi har tegnet udviklingen i antallet af mennesker på kloden i de her år, eller i den her periode, så har vi også fået en meget voldsom stigning. I år 1900, der var der, i år 1900 var der 1,5 milliard mennesker på kloden. I dag er der 7,4 milliard mennesker. Og den kurve, som vi iagttager i øjeblikket med hensyn til befolkningsudviklingen på kloden,
Det er en kurve, som har det her forløb. Det er en degressiv stigning i øjeblikket, og det bliver det ved med at være i mange år. I går blev der født 104.000 mennesker på kloden, og der døde i går 44.000 mennesker, og det giver en netto tilvækst på 61.000. Men i dag fødes der lidt færre og dør lidt færre, så der bliver en tilvækst i dag en lille smule mindre end i går. Og det vil sige, når vi har sådan en kurve, så kan vi med sikkerhed sige, at vi når et toppunkt. Og det toppunkt, siger statistikerne og demograferne, det vil vi møde omkring 2050-60. Så omkring 2050, hvor de yngste herinde er godt i gang med at redde kloden, der vil der være i størrelsesordenen, skal vi så sige, mellem 9 og 10 milliarder mennesker på kloden. Og det, der er spørgsmålet sammen med det, det er, hvordan har den her kurve over den fysiske produktion udviklet sig? Er det lykkedes os at få den drejet på måder, som sammenfattende svarer til indholdet af de 17 verdensmål, nemlig få drejet udviklingen i en stadig mere bæredygtig retning? Så denne, og det er så det, der er det voldsomme, denne holocene æra, den varede indtil for et øjeblik siden, så foreslog, og det var faktisk også en hollænder, så foreslog den hollandske kemiker Paul Crutzen, som faktisk er Nobelprismodtager i kemi, så foreslog han, at der var sket så meget på kloden geologisk, at vi var på vej ind i en ny geologisk æra, som han foreslog, at vi kaldte den antropocene æra eller epoke. Det foreslog han i 2002, og han fik Nobelprisen for det og noget andet. Han interesserede sig for kemi, og i særlig grad for kemi i atmosfæren. Og det er det, stort set, eller det er det, som det meste af klimadiskussionen og verdensmåldiskussionen aktuelt handler om. Det er kemien i atmosfæren, det er CO2-udslip. Det interesserede Crutzen sig for, og han har selv sagt til tidsskriftet Nature, dengang jeg skrev om det i mine unge dage som 30-årig, der havde jeg ikke den fjerneste idé om, at det her det nogensinde ville blive relevant, eller praktisk relevant. Jeg gjorde det bare, fordi jeg syntes, det var interessant. Det der med CO2 og kemien og atmosfæren og luften. Og jeg skal love for, at pipen fik en anden lyd nogle få årtier senere. Så er hele verden optaget af det, som alle kemikere, alle forskere, med nogle ganske få undtagelser, er enige om, at den største globale udfordring i dag, det er, at kemien i atmosfæren er ved at blive alarmerende ringe, og det hedder CO2-udslip. Så den geologiske og den biosfæriske udvikling var så alvorlig, så Crutzen nede i Holland sagde, tiden er inde til, at vi erkender, at vi er på vej ind i en ny geologisk global æra. Og det er det, vi har oplevet. Det er sket her. Det er klart, det kan man ikke tidsfeste. Nogen siger starten af 1800-tallet, nogen siger 1980, nogen siger 1950, nogen siger 1900-tallet. Men det er altså, mens vi og vores forældre har levet, at det er sket. Og at det er blevet mere og mere og mere uomtvisteligt, at vi er i en sådan ny æra. Og det er denne æra, der gør FN's 17 verdensmål nødvendige. Jeg skal have et andet begreb med her, som vi finder, hvis vi går ind i den mere
nørdede litteratur om bæredygtighed og resiliens og klodens udvikling og naturen. Og det er begrebet økosystem serviceydelser. Det er et rigtig nørdet begreb. Økosystem serviceydelser. Man tænker, hvad pokker mon det er? Hvor må det komme? Er det noget med ISS eller hvad? Og det kan jeg sige, det er det ikke. Det er faktisk moder jord, der leverer serviceydelser til os. Jeg står i øjeblikket med noget af det, nemlig drikkelig vand. Drikkelig vand er en økosystem serviceydelse. Man kunne bare kalde det vand, eller rent vand, men altså i de der nørdede bøger, der kalder man det økosystem serviceydelser. Og hele den her bæredygtighedsdebat, den går jo på en måde ud på at minde os om, hvor afhængige vi fortsat er af kloden. Ikke bare noget afhængige, vi er 100% afhængige. Vi kan ikke leve uden ilt, vi kan ikke leve uden mad, vi kan ikke leve uden vand. Men vi er så smart en gang imellem, at det ser ud som om vi glemmer, at det er moder jord, når den har det godt, og vi passer på den, der leverer disse serviceydelser, der leverer disse fundamentale ydelser til os. Og hele den øvelse, som jeg ser, det her handler om, den går ud på at sikre, at også fremtidige generationer kan modtage ydelser fra kloden og overleve. Ikke i 10 år eller i 100 år, men hvis vi går her tilbage, når vi så kommer 400.000 år tilbage, og det er så nogle 100 meter længere vestpå, så møder vi jo homo sapiens. Nogen siger 300, nogen siger 400.000 år. Altså for 400.000 år siden ændrede det, vi dengang kaldte for homo erectus, sig til homo sapiens på grund af det, vi synes er en meget, meget stor hjerne. Så stor, at nu kaldte vi det vise menneske, til forskel fra det, der var tidligere, nemlig det oprejste menneske. Og der er vi en 300-400.000 år tilbage, og hvis vi så ser på Europa, så er vi kun en 30-40.000 år tilbage, før der var homo sapiens i Europa. Og man kan sige, noget af det, som er overvejelsen her, det er jo, eller bør være, hvor mange 100.000 år vil vi se frem? Vil vi se frem overhovedet, eller er vores holdning, det må de selv finde ud af. Det er der meget, der tyder på, at det er vores holdning. Der er meget, der ser ud, som om vi siger, de kommende generationer, tillykke med jeres udfordringer, vi håber, I finder ud af det. Men vi har ikke tid til, vi har ikke råd til at tage os af det, vi har nok at gøre med vores eget. Da regeringen her for nogle få måneder siden besluttede at reducere ret drastisk Danmarks ulandsbistand, der var begrundelsen, at vi var i en situation nu, hvor vi havde brug for pengene selv. Det kommer så ikke de næste generationer ved umiddelbart, men det gør det indirekte. Så vi er så nødlidende i øjeblikket i Danmark, at vi har ikke råd til at passe på CO2-udslippet, vi har ikke råd til at tænke på de næste generationer. Vi har mere end nok at gøre med at klare os selv. Og det er klart, det er totalt forkert. Det er ikke bare forkert, det er ubegribeligt forkert, at vi på den måde ikke vil tage vores andel af det samlede ansvar for den her lille, sårbare størrelse, som vi har været så hårde ved, at den vonder sig. Så derfor skal vi se på disse serviceydelser som den mest simple, hvad skal vi sige, karakteristik af det, der er udfordringen. Så selve bæredygtighedsbegrebet, som jo er det, som FN-målene handler om, det er jo i virkeligheden et spørgsmål om global etik. Det er spørgsmålet om vores verdenssyn, om vores syn på kloden og mennesker. Og spørgsmålet, hvad er vores ansvar, hvis vi har noget ansvar? Og det er det, der er. Det er det, der er. Det, som vi skal se det antropocene sammen med. Vi skal se det antropocene. En præst, jeg kender,
har sagt det på den måde. Vi er gået fra en situation, hvor kloden var i Guds hænder, til en situation, hvor kloden er i menneskers hænder. Så det, der er pointen, tror jeg, det, der er pointen, det er, i overgangen til den antropocene æra, der sker der noget fuldstændig grundlæggende, noget fundamentalt nyt på kloden, nemlig at fra at kloden ind til slutningen af den holocene æra har passet sig selv, har klaret sig selv. Vi har været der, vi har gjort en masse. Vi har kørt med traktorer ned i Himmerland og tusind andre traktorer, men det er gået så langsomt, og der er sket så lidt, at kloden har klaret sig selv uden vores hjælp. Der var ikke tale om noget som helst verdensmål i 1951. Der var ingen, der talte om, at vi mennesker skulle til at passe på kloden, for kloden havde det hårdt. Kloden havde det ikke hårdt. Kloden havde det rigtig godt. Nød livet. Og det blomstrede, og der var mennesker, og der var byer, og der var landbrug, og der var en lille traktor, der drønede rundt, og det hele, det var fantastisk. Og så gik det for stærkt. Og så kom vi over i den antropocene æra, og så er vi faktisk i en situation, hvor med titlen på en ny bog, som jeg meget vil anbefale jer, at vi så faktisk også er vidne til, og skal være vidne til det, som den her bog hedder, en human vending. At den antropocene æra er ledsaget af et behov for, at vi mennesker ændrer vores opfattelse af, hvad der er vores rolle på kloden. I den her bog, der taler, nej, de siger det ikke direkte i bogen, men jeg snakker med en af forfatterne, som siger, mennesket er nu gået fra at være i lømmelalderen, henne i den holocene æra, og i virkeligheden kunne vi bare lege rundt og hygge os og have det godt, til at nu er mennesket blevet voksen, og nu må mennesket træde i karakter og tage ansvar. Og det kalder de i den her bog for det kolossale menneske. Det kolossale menneske er det menneske, som tager de tendenser og udsagn og udtryk og kendsgerninger, som ligger i den antropocene æra, alvorligt, hvad siger, jamen så må vi jo nu til at praktisere et medansvar for klodens videre udvikling. Det er det, der er essensen. Og det, vi der møder, det er så i virkeligheden en lang proces i FN. Og processen går på sin vis tilbage til Folkeforbundet før 2. verdenskrig. Men ellers vil nogen sige, processen med verdensmålene startede, der er nogen, der siger i 1972, fordi der i 72 var en FN-konference om miljøet i Stockholm. Altså ikke miljøet i Stockholm, men en verdenskonference om miljø i Stockholm. En stor FN-konference. Der er nogen, der siger, her fødes faktisk kimen til det, der så blev, man kalder det, verdens største konsultations- og forhandlingsproces, som forløb fra 72-80 og frem mod september 2015, hvor 193 statsledere i New York med en dansker for bordenden, nemlig Lykketoft for bordenden, underskrev en lang traktat, som indeholdt en stor paragraf, som indeholdt de 17 verdensmål og 169 delmål. Og det er formentlig en verdensbegivenhed. Det er ikke sket før. Det er sket før, at man har vedtaget mål. Det gjorde man, da vi havde årtusindskiftet. Der fik vi det, vi kalder millenniummålene, som var færre. Der var 10 af dem, og de fokuserede meget på fattigdom. Og det, vi kan se af udviklingen siden millennium, altså siden 2000, det er, at det, som man mest sigtede mod i millenniummålene, nemlig at arbejde med udryddelse af fattigdommen på kloden, det er ikke færdiggjort, men man er kommet et langt stykke. Og det er jo dybt interessant, at man kan sige, at noget er så alvorligt, at 193 lande i et eller andet omfang
hver især kan arbejde så meget med det, at der faktisk globalt set sker noget. Og det er jo den succes, vi nu forhåbentlig er ved at gentage, nemlig at nu har vi lavet 17 mål. Og det er klart, det er et resultat af fantastisk komplicerede forhandlinger, kompromiser, kampe, konferencer, eksperthøringer. Altså det er en ufattelig kompliceret proces, der har forløbet i 70, 80, 90 op igennem nullerne, og som så til sidst siger, ender med, at man siger, nu stopper vi, nu er der 17 mål, er vi enige, og der er ikke nogen, der siger nej, så skriver vi under. Så låser vi det fast, så har vi 17 mål. Disse 17 mål, FN-mål, synes jeg, skal ses som en side af en mønt, og på den anden side af den mønt, der står der en anden dansk bog, som er skrevet af en filosof, der hedder Peter Kemp, som hedder Verdensborgeren som pædagogisk ideal. Der findes en bog, som hedder Verdensborgeren som pædagogisk ideal, skrevet af filosofen og teologen Peter Kemp. Og i mit hoved, der er verdensmålene og verdensborgeren, det er to sider af samme sag. Der er en dansk verdensborger, der er en tysk verdensborger, der er en sydafrikansk verdensborger. Og det er jo det dybt fascinerende ved de her mål. Det er ikke danske mål. Det er ikke mål, der er udvirket og opfundet af danskere. Det er, som Lykketoft har sagt det, det er for alle mennesker i alle lande. Og det er klart, der er ikke 7,5 milliarder mennesker, som klapper hænderne nu og siger, at det her det er spændende. Men lad os bare sige, at der er en million. Vi kender alle sammen, skråstreg bør kende den amerikanske antropolog Margaret Mead, der siger, tro ikke, at 10 vågne ansvarlige borgere ikke kan forandre verden, for det er den måde, verden er blevet forandret på. Så hvis der er en million mennesker nu, som siger verdensmålene, det er ikke bare interessant, det er nødvendigt, at vi ser på disse mål, at vi formidler dem, at vi begynder at måle, hvor er vi, når det handler om de forskellige mål, og begynder at implementere. Nu har jeg så ikke nævnt, hvad de mål handler om. I har jo læst Nordjyske Stiftstidende. Der var jo ude i højresiden, der havde de jo lejlighed sig med at gengive målene. Men målene handler faktisk for eksempel om fattigdom. Målene handler om ulighed. Målene handler om bæredygtighed. Målene handler om klima. Målene handler om sundhed. Målene handler om ligestilling for kvinder og piger. Målene handler om bæredygtig adgang til rent vand for alle mennesker på kloden. Da jeg var studerende og læste en bog om økonomi i 1964, der stod der i den her lærebog følgende. Der stod der, økonomi er læren om knaphedens lov. Økonomi handler om at økonomisere med knappe ressourcer. Så stod der, der findes knappe ressourcer, og der findes frie ressourcer. Der findes knappe goder, og der findes frie goder. Frie goder er til stede i sådanne ubegrænsede mængder, at dem skal man ikke økonomisere med. Og så stod der i en lærebog fra 1964 følgende, som eksempler på frie goder kan nævnes luft og vand. Det var altså ikke i 1700, det var ikke i 1600, det var i 1964, som eksempler på frie goder kan nævnes luft og vand. Det var nogle få år efter traktoren. 64, der havde traktoren lige begyndt at køre rundt, og det blev der rigtig meget andet, der gjorde fra det tidspunkt. Og det vil sige, mens jeg og nogle få andre herinde har levet, der har vi haft så travlt på kloden, at noget, som er en grundforudsætning for liv, det er gået fra at være frit og tilgængeligt for alle i ubegrænsede mængder, til at der er blevet knaphed på det. Mange steder i verden.
det er der et alarmsignal, der vil noget. At vi har lavet så meget støj, vi har lavet så meget vildt på kloden, at det, der før var til stede i ubegrænsede mængder og i livsnødvendige mængder, det er ikke længere til stede for alle mennesker på kloden. Og det vil sige, at der er mennesker på kloden, der ikke får det vand, de skal have, og så dør de. Og dem, der ikke dør, de vil flygte. Hvor vil de flygte hen? De vil selvfølgelig flygte derhen, hvor der er vand og andre goder. Og det vil sige, at de vil flygte til Europa. Så man kan sige... Nej, det skal man ikke sige. Men vand er noget af det, som målen handler om. Det, som også er interessant i forbindelse med de her mål, det er, at der selvfølgelig er nogle vældige spørgsmål forbundet med, hvordan måler vi? Hvordan situationen er på de her 17 hoveddimensioner, og hvordan måler vi, hvordan tingene ændrer sig fra år til år fra nu? Vi siger jo, at målene handler om perioden fra 2015 til 2030. Og når man har valgt 2030, så er det ikke fordi, man synes, vi kan lige så godt lige prøve at se efter i 2030. Så er det fordi, man siger, hvis ikke vi når at gøre noget radikalt ved disse mål inden 2030, så er ordet katastrofer det ord, vi skal tage i brug. Og jeg citerer her bare de forskere, og de er mange, der arbejder med de her spørgsmål. Jeg har taget formentlig en af verdens bedste bøger om bæredygtighed med. Den er skrevet af en mand, som hedder Jeffrey Sachs. Det er en helt ny bog, som hedder The Age of Sustainable Development. Altså, og det er ovenkøbet skrevet. Det er en bog, der er skrevet af en ædruelig og lidt kunne man sige, kedelig økonom. Så det er ikke en, der er totalt flyvsk og ude i... Men i den her bog, der findes ordet udslettelse. Og man taler om 6 udslettelser. De 5 udslettelser, de ligger mange kilometer den her vej. Den seneste var for 45 millioner år siden. Man siger, det er så længe siden, så det er ved at være løgn. Men for 45 millioner år siden, siger geologer, der var kloden tæt på udslettelse. For 450 millioner år siden, der var kloden også tæt på udslettelse. Ikke på grund af mennesker, men på grund af en masse geologiske og andre fænomener på kloden. Men så kommer det voldsomme, det er, at de siger, vi er nu igen i en situation, hvor hvis vi er realistiske og ædru og ærlige, så må vi sige, vi står over for en mulig 6. udslettelse. Den store forskel mellem for 45 millioner år siden og nu, det er, at nu er det menneskets skyld. Nu er det menneskets aktiviteter, der er grunden til, at vi, der er så kloge på de her fænomener, siger, udslettelse er et ord, vi er nødt til at tage i vores mund, som noget, der kan ske. Og det er klart, jeg er ked af at sige det, fordi det virker fuldstændig vildt, og lidt sindssygt, og for meget, at man en fredag eftermiddag i Aalborg i en festlig lejlighed, begynder at tale om, at det hele bliver simpelthen udraderet. Og vi skal være glade for, hvis det overhovedet går, så vi er med nogle år endnu. Der er en svensker, som jeg vil nævne her, vi skal have nu til at runde af, men der er en svensker, som bør nævnes. Han hedder Johan Rockström. Og han er leder af noget, der hedder Stockholm Resilience Center. Og hvis I er interesseret i de her temaer, så skal I gå ind på Stockholm Resilience Centers hjemmeside. Så kan I lytte til nogle fantastiske forelæsninger af Rockström. Og I kan se, hvad det er, han er blevet berømt for. Han er blevet berømt for at undersøge sammen med en masse andre forskere på kloden spørgsmålet. Hvad er det for grænser? I taler om grænser, I taler om, vi skal passe på, I taler om menneskets voldsomme aktiviteter. Kan I fortælle os, hvad det er for grænser, vi skal holde os indenfor, så vi har noget at styre efter? Og det har han formuleret. Han har formuleret 9, han kalder det planetary boundaries, altså 9 planetare grænseværdier, som de siger,
dem skal vi holde os inden for, og hvis vi ikke gør det, så er det alvorligt. Den første af disse grænseværdier, den handler om CO2-udslip. Den anden handler om biodiversitet. Den tredje handler om kvælstof. Det er rigtigt. Den tredje handler om kvælstof. Og det, der er den rigtig dårlige nyhed, det er, at disse forskere siger, at disse tre værdier er vi på den forkerte side af. Nu. Og det må vi ikke være, hvis vi skal tage ansvar for de næste 100.000 eller millioner af år. Så skal vi tilbage og komme ind i det, som de kalder the operating space. Altså det space, det rum, som er tilladeligt. Det er det, som de her mål handler om. Hvis vi ikke ændrer retning, så ender vi der, hvor vi er på vej hen, og vi er på vej ud over de tilladelige grænser. Så derfor skal vi ændre retning. Man kan ikke lede uden mål. Vel, man kan ikke lede, hvis man ikke har noget at lede efter. Og målene her, de er derfor relevante. Og det er jo derfor, sådan en som mig vågner op, hvis jeg ser mig selv som ledelsesforsker, og jeg så hører ordet mål, så skal enhver ledelsesforsker vågne op og sige, hov, her bliver der sagt mål. Hvis man tager mål alvorligt, så skal man lede. Så skal man lede bevidst hen mod målene. Så man kan ikke lede uden mål, og hvis man tager mål alvorligt, så skal man lede hen mod målene. Det vil sige, så skal man praktisere det, som Rockström kalder global stewardship. Han fravælger ordet lederskab og siger stewardship, som jo er forvaltning. Vi skal forvalte kloden. Så det, Rockström taler om, det er ikke limits to growth, det er growth within limits. Så han tvister den her formulering og siger, det er i grunden ikke et spørgsmål om vækst eller ikke vækst. Det er spørgsmålet om, at det vi gør, for eksempel vækstmæssigt, det skal vi foretage inden for rammer, som vi nu har formuleret og stillet op og defineret, og vi kan måle det. Og det er så der, og det skal vi ikke snakke om nu, det er så der et andet ord kommer ind, nemlig ordet resiliens. Nu vil jeg så sige noget i den sammenhæng, vi præcis er i. Jeg er rigtig glad for, at jeg får lov til at holde sådan en forelæsning på netop Aalborg Universitet. For man kunne jo godt forestille sig, at det her det var så vigtigt, afgørende vigtigt, interessant, udfordrende, at et universitet sagde, den tager vi. Vi vil være med til det her. Vi vil arbejde med de her 17 mål. Vi vil arbejde med de her 9 planetare grænseværdier. Vi vil arbejde med den globale stewardship-udfordring, som er formuleret. Så nu vil vi til at integrere de 17 verdensmål i de fag, vi har, som stort set alle på en eller anden måde refererer ind i de her fag. Jeg vil sige, for 2 måneder siden, der fik jeg en mail fra en rektor for IKAST Brande Gymnasium. Og han skrev til mig, på IKAST Brande Gymnasium vil vi arbejde med disse 17 verdensmål, sådan så alle elever og alle lærere kommer til at arbejde med disse mål, for disse mål skal være en del af vores dannelsesproces i forhold til vores 800 elever på IKAST Brande Gymnasium. Og så kan jeg jo komme til Aalborg og sige, skal IKAST Brande Gymnasium have forret til det? Skulle universitetet ikke også tage den udfordring op? Og i lige måde kunne man sige, der er folk fra folkeskolefeltet her. Hvorfor er det ikke noget, man skulle arbejde med i folkeskolen? Selvfølgelig er det det. Verdensborgeren som pædagogisk ideal kan jo ikke være en verdensborger uden at kende verdensmålene og deres begrundelse, deres historie, deres baggrund. Så på den måde, og jeg ved godt, det er sådan en lille smule voldsomt måske, men jeg ser for mig, at disse mål er så vigtige, at universiteter, gymnasier, folkeskoler, os alle sammen, skal til at interessere os for dem og sige, hvad kan jeg gøre? Hvad betyder det for mig der, hvor jeg er? Og hvad vil jeg gøre? Hvad skal jeg gøre? Ja, det vil jeg runde af med. Hvad skal vi gøre? Hvad skal skolen gøre? Hvad skal universitetet gøre? Og så har der jo været nævnt ord og spørgsmål, så
Har vi tid til et spørgsmål, så tager vi det. Rimelig venlige spørgsmål. Tusind tak for et inspirerende oplæg. Du er jo i Himmerland, og det er derfor, jeg tillader mig at tage ordet, fordi jeg er også i Himmerland, lidt nord for fjorden. Det kan være, at de er i flertal her. Der lider man af blokerende høflighed. Og så derfor angriber man ikke lige forelæsere. Men jeg er også himmerlænding. Jeg har heller ikke tænkt mig at angribe dig, men jeg har tænkt mig at prøve at udfordre dig netop på global stewardship-udfordring. Altså, jeg hæfter mig ved, at du konstaterer, at det er de få, som har skabt forandringer. Hvor jeg tænker, ja, det er i hvert fald ikke at sammenligne med historiebogen V.F. Heldner for 5. klasse, hvor der stod, at det var Christian den 4., der havde bygget København. Så jeg tænker lidt, hvad er det for nogle forandringsstrategier, global stewardship skal abonnere på? Er det FN, der er vores forandringsagent? Og fordi det er underlagt i de her spørgsmål, at det, du kalder den humane vending, den skal i hvert fald ledes. Og det kan godt være, at den skal ledes via noget stewardship. Men kunne du komme lidt mere ind på det? Ja. Det er jo noget af det, som jeg synes er rigtig interessant. Det er FN, der har lavet de her mål. Selvfølgelig med voldsom inspiration fra eksperter, fra landene. I øvrigt også fra mange NGO'er. Til forskel fra mange andre FN-processer, så har den proces her været karakteriseret ved, at virksomheder, NGO'er, civilsamfunds organisationer i vid udstrækning har været involveret i processerne. Men alligevel ender det med at være UN 17 Sustainable Development Goals, der nu er formuleret og 169 delmål, og indtil videre cirka 300 indikatorer for, hvordan man skal måle. Når det er sagt, så er min grundforståelse i virkeligheden ikke, at FN's rolle er udspillet, men at så starter kapitel 2, som handler om virkeliggørelsen, forandringsstrategien, agenterne. Og agenterne, det er os. Det er os. FN kan jo ikke påvirke de beslutninger, i hvert fald i meget, meget ringe grad, der træffes i Danmark af parlamentet, af regeringen, af byrådene, af virksomhederne, af universiteterne. Det er os. Det er på en måde overladt til os nu. Så det vil sige, realiteten vedrørende fremskridtene med hensyn til de her 17 mål, er i ikke længere i Guds hænder, men i menneskers hænder. Det er det voldsomme. Det er også det, der er lovende, fordi hvis det var i en enkelt myndigheds hænder at styre igennem det her, så kunne vi forudse resultaterne, så ville det ikke lykkes. Hvis det var i Folketingets hænder, så kunne vi sige med endnu større sikkerhed, så vil indsæt lykkes. Så hurtigt. Og det er selvfølgelig overdrevet, det ved jeg godt, men for at sætte sagen på spidsen, sådan nogle ting kan man ikke overlade til et folketing. Folketinget kan vedtage store rammer og store principper, og så kan de sige noget om cykelskuret. Men når det kommer til de virkelig reelle, daglige, konkrete beslutninger, så er det os. Det vil sige byrådet. Det vil sige spejderne. Det vil sige mig, som når jeg køber ind, hvor jeg køber ind henne, det er mig, der kan påvirke. Det er virksomhedslederne. Hvis vi tager en tur til Bagsvær nu, og tager ind til den største virksomhed i det område, nemlig Novozymes, som I kender, en stor verdensomspændende virksomhed med en milliard omsætning. Hvis vi kommer ind i styrrummet i Novozymes, så vil vi høre nogle mennesker sige, de 17 verdensmål tager vi så alvorligt, at de er en del af vores identitet. Og vi vil måle os op imod disse 17 mål. Det vil sige, at vi vil være gennemsigtige. Så når der er gået et år, så vær venlig at komme tilbage, så skal vi fortælle jer, i hvilket omfang vi har bidraget til vand, bæredygtighed, fattigdom, lighed. Vi kan ikke redde verden naturligvis, men vi vil gerne gøre, hvad vi kan for at være med til at redde kloden. Med reference til en engelsk erhvervsleder, jeg har hørt for nogle måneder siden sige, jeg kan ikke længere overse naturens behov for, at jeg hjælper den, så den kan hjælpe mig. Og det er jo den situation, der er ny.
Vi har været vant til, vi kunne bare rave til os af vand og olie og hvad der var. Vi kunne bare tage det, der var, og det har vi gjort så meget, så vi nu har en udfordring med at økonomisere med noget, vi ikke er vant til at økonomisere med, nemlig for eksempel luften, vandet, udslippet af mange forskellige slags ting. Der findes i EU i øjeblikket 100.000 kemikalier. 50.000 af de kemikalier fandtes ikke i 1951, da den her traktor kørte ud på marken. 50.000 kemikalier er kommet til i EU-landene siden 1950. Der bruges milliarder af kroner på at forhindre parlamenter og EU-institutioner i at lovgive imod disse 50.000 eller 100.000 kemikaliers frie anvendelse. Så vi har indtil videre den holdning, så længe det ikke er bevist, at disse kemikalier er skadelige for kloden og for mennesker og for dyr, så er det tilladt at bruge dem. Ikke også? Det er jo en særlig holdning at have. Det er en meget risikovenlig holdning at have. Det er tilladt, indtil vi er helt sikre på, at det er galt. Hvad med at have det modsatte standpunkt? Det er nok galt, så lad os lade være med at bruge det, indtil vi er sikre på, at det går godt. Ikke på den måde spiller vi hasard, og vi bruger milliarder af kroner på mennesker, hvis opgave det er at forhindre, ligesom der bruges milliarder af kroner på at forhindre, at der bliver en lille smule styr på våbnene i USA. Det bliver der så heller ikke, fordi lobbyisterne er for stærke. Så der kan man sige, der er vi langt, langt efter, hvad der er rimelige forandringsstrategier. Men hvis man skal summere det, derfor jeg nævner universitetet, jeg nævner gymnasiet, jeg nævner folkeskolen, den kraftigste forandringsstrategi, naivt sagt muligvis, men må blandt andet handle om oplysning, om uddannelse, om viden, om transparens. Og derfor har folkeskolen, gymnasiet og datauniversitet kæmpemæssige muligheder. Et kæmpemæssigt ansvar. Jeg vil gerne opfordre til, at det her universitet bliver berømt for at informere alle om, hvor vigtigt det er. Og jeg synes, den måde, du foredrager på området og jord, er helt enkel for mig. Det må den så også være for andre, tænker jeg. Og med nogle helt enkle ord, der får man befolkningen gjort begribelig, hvor vigtigt det er, at man sætter gang i det her. Jeg vil ønske, at vi heroppe i Nordjylland kan blive berømte på at sætte i gang. Ja, det er meget inspirerende at høre dig, og det er meget flot arbejde, du laver. Nu nævner du de 9 planetare grænser, og der nævner du de 3 af CO2, biodiversitet og kvælstof. Jeg kunne godt tænke mig at høre, hvad de andre? De andre handler om, og nu ekstemporerer jeg bare, de andre handler om, om udnyttelsen af vores arealer, altså skovarealerne og landbrugsarealerne. Der kan jeg så nævne i forbifarten, at i år indtil og med i dag, altså i de 2 måneder, der er gået af 2016, der har vi mistet 1 million hektar skov på kloden, og vi har mistet 1,2 million hektar landbrugsjord. Og derfor er den fjerde, de taler om core values, den fjerde core value, det er jordens udnyttelse i landbrug og skovbrug. Der har vi også passeret en grænse. Og ellers kan man sige, så handler disse 9 dimensioner, de handler om vandudnyttelsen, hvordan vi udnytter, hvordan vi bruger, hvordan vi behandler vandet på kloden. Det handler om andre typer af kemikalieindhold i atmosfæren og i biosfæren. Det handler om nogle nuancer vedrørende ikke bare CO2, men andre elementer af kemikalier, giftstoffer, der er i
i atmosfæren. Der er andet end CO2. CO2, det er bare det alvorligste. Det handler om kvælstof, og så er der, nogle få andre. Men det her, det er nogle af de vigtigste af de ni. Og jeg har faktisk taget en bog med, som er en fantastisk bog, som Rockström har skrevet, og hvor i det her, det er udredt. Den hedder Big World, Small Planet. Og i gamle dage, der ville vi have sagt Small World, Big Planet. Altså der ville opfattelsen have været, kloden er så kæmpestor, så vi kan gøre ved den, hvad vi vil. Og nu er det, vi indser, nej, det forholder sig faktisk modsat. Kloden er rigtig, rigtig, rigtig lille, og vi er ved at lave en kæmpe world på denne lille planet. Det kan den ikke umiddelbart tåle, så nu skal vi til at praktisere globalt stewardship. Det er det, vi hører i den populære version. Der siger vi, hvis vi skulle leve, som vi gør, så skulle vi have en 3-4 kloder. Det er det, der sigtes til med den her overskrift. Og der er de her ni planetare værdier udfoldet og forklaret, og alle de tekniske, der er en masse teknikaliteter bagved, som jeg ikke har forstand på. Jeg har et spørgsmål i forhold til, hvordan vi laver bæredygtig omstilling på globalt niveau. Fordi altså det, du skitserer, det er jo på en måde, hvordan vi laver det i Danmark. Altså, at vi bliver lidt bedre samfundsborgere, og sparer lidt på varmen, og tager cyklen, og så videre. Og at virksomheder som Novozymes, for eksempel, går foran, og en skole, og så videre. Altså, det vil sige, som det, man kalder bottom-up-processer. Men i forhold til at sikre bæredygtig omstilling på globalt niveau, og også at sikre opfylde nogle af de der bæredygtighedsmål, så er der jo det her problem med global fattigdom. Altså, der er store befolkningsgrupper i Kina og Indien, som har udsigt til at kunne kravle op i en middelklasse, der ligner vores. Og der er også befolkninger andre steder i verden, der slet ikke har udsigt til at kunne gøre det. Hvis man skal lave den her bæredygtige omstilling, er der så ikke et problem, som kræver central koordination og en form for enighed om, hvad er overhovedet en retfærdig fordeling af byrderne. Fordi det, der kan være altså, begrænsningen i den her mere civilsamfundsorienterede dydsetik, kunne man kalde det, altså, det er vel egentlig, at den på en måde ser lidt bort fra de der ret besværlige retfærdigheds- og fattigdomsproblematikker. Det er et godt spørgsmål. Jeg synes ikke, den ser bort fra det, fordi fattigdom, ulighed er inkluderet i målen i de 17 verdensmål. Men det er jo meget, meget rigtigt. Og derfor synes jeg, at spørgsmålet også af den grund er vigtigt, at du supplerer. Jeg efterlader måske det indtryk, at hvis vi skal nå disse mål, så beror det hele på os. Virksomheder, forbrugere, byrådene osv. osv. Og det er ikke det, jeg mener. For jeg er meget enig, hvis det er det, du også siger, at det her det kræver globalt lederskab i betydningen muligvis om nogle få år eller om 40 år i betydningen FN-lederskab. Der er jo mange mennesker, der igennem mange år har talt om FN som en meget stærkere ledelsesmæssig organisation, der for eksempel opkræver skatter. Hvis vi for eksempel skal håndtere den finansielle sektor, som i mit hoved er en gigantisk trussel mod alt det, vi her taler om, så skal der virkelig muskler til ud over spejderne og os som forbrugere. Og det vil sige, så taler vi om EU, så taler vi om FN, så taler vi om store regionale magtstrukturer, hvis vi skal tilbage til at lægge de finansielle virksomheder i lænker, sådan som de var det før Reagan og Thatcher. Der var de i hvert fald i kraftigere rålænker, end de er i dag. Jeg er skrækslagen ved tanken om, hvad der kan ske med den finansielle sektor, eller med de finansielle virksomheder. Og det handler ikke om danske virksomheder, for der er de latter de små. Men hvis vi tager det Tyskland og Japan og Kina og USA, og ser på de gigantisk store og kolossalt grådige, og kunne man sige, dybt uansvarlige, store finansielle virksomheder, så kan de finde på hvad som helst. Det har vi set.
ikke, vi har set det for et øjeblik siden, og vi har ikke set, at de har lært ret meget siden. I 2008, der blev det udstillet, hvor uansvarlige de virksomheder var. De er ikke blevet lagt i lænker, der er ikke blevet indført ret mange begrænsninger. Der er kommet nogle begrænsninger, men det er ikke noget, der virkelig batter. Så der er alt muligt grund til at være bange for, hvad der kan ske fra den kant, med mindre EU, med mindre FN, med mindre store regionale strukturer, USA, gør noget alvorligt ved de virksomheder, hvad der ikke er udsigt til, at de vil gøre. Så det er fuldstændig rigtigt. Det her, det kræver mange, mange typer af, men et eller andet sted, selvom det også er naivt, et eller andet sted, så har den menige borger, og dem er der 7,4 milliarder af, rigtig store muligheder for at bestemme, hvad for eksempel virksomhederne gør. Fordi hvis borgerne ikke køber virksomhedernes produkter, så findes virksomhederne ikke længere. Altså forbrugerne har, både i teorien, men også i en praksis, vi sjældent har set udfoldet, så har forbrugerne den sidste bestemmelsesret over private virksomheder. De kan nemlig lade være med at købe de private virksomheders produkter. Ikke også? Den magt har vi til gode og set virkelig udfoldet. Jeg forestiller mig, at det sker inden for meget overskuelige årrækker, at forbrugerne på sekunder worldwide kan slå sig sammen og sige, det der Goldman Sachs, det der, hvad det nu er, det stemmer vi imod på den måde, at vi undlader at optage, at disponere, at købe, at stemme. På den måde har individerne bottom-up en kolossal magt. Også over bankerne. Nå, det er for lange svar og for korte spørgsmål. For en fantastisk inspirerende forelæsning, og jeg er jo rigtig, rigtig glad for, at du er blevet tilknyttet som adjungeret professor. Jeg har måske et lidt, jeg ved ikke, om det er et lidt kedeligt fagligt spørgsmål, men det er også lidt i den her sammenhæng, fordi at vi har jo de her tal med 23% inden for de sidste 10 år af verdens produktivitet, altså set over hele altså menneskehedens historie nærmest. Og jeg så har tænkt på en bog, som du har skrevet, som vi bruger på Kantmærke i organisation og strategi. Og en af de første sider i bogen, der citerer du en amerikansk ledelsesforsker, der hedder Gary Hamel. Og han har sagt, at det her med organisation, det er en af de væsentligste innovationer i det 20. århundrede. Og så har jeg tænkt på, jamen der er jo sådan set organisationer, som er med til at skabe de problemer der. Ja. Altså, vi er blevet fantastisk dygtige til at udnytte moder jord og knibe de sidste ressourcer ud og få noget ud af den og sådan ting. Og så har jeg tænkt på, jamen, for at vi ligesom skal have en eller anden forbindelse mellem de her globale klimamål og til det rent faktisk kommer til at ske i praksis, der står organisationer, hvad enten det så er en privat eller offentlig en NGO, eller hvad det nu er, der står det jo helt centralt. Ja. Så jeg ved ikke, hvordan og hvorledes skal vi opfatte organisationer? Hvordan skal vi begynde at forstå dem? Og har du nogle bud på det, eller i hvert fald nogle kommentarer på det? Ja, det er igen et rigtig godt spørgsmål. Det er et meget centralt spørgsmål, det er der ingen tvivl om. Det er, organisationen er og ledelsesviden, ledelseskunst, som er baggrunden for, at vi opfandt traktoren og fik den udbredt, og fik robotter udviklet og fik dem udbredt, så vi fik så meget fart på økonomierne. Og hvis jeg åbner gårdsdagens avis, så kan jeg se, at den store organisation OECD, den økonomiske samarbejdsorganisation, har haft møde og et stort antal ledere og mødes og siger, nu må I, og så peger det ud mod de mange industrialiserede lande, nu må I se at få gang i væksten. Der er for lidt vækst, der er for ringe vækst, og det er det, der i den vulgære jargon hedder, vi må køre dankortet igennem noget oftere, fordi det er forbrug, der skal til.
Og det tror jeg lige præcis ikke er svaret. Det er svaret på den korte bane, fordi vi har jo udviklet en økonomi, hvis jeg skal sige det primitivt, som indebærer, at verden går i stykker, hvis vi alle sammen begynder at spare lidt på pengene. Ikke at vi sparer alt, men hvis vi alle sammen begynder at spare lidt mere alvorligt til vores børn og børnebørn, og hvis det og det skulle ske, så får verdensøkonomien kæmpemæssige problemer. Jeg synes, det store, store problem, som Kenneth her rejser, det handler i virkeligheden, synes jeg, om vores regnskaber. Vi har udviklet en praksis globalt, der indebærer, at når vi skal lave regnskabet for alle de virksomheder, som er her i omegnen og på stort set hele kloden, så tager vi kun nogen af ofrene med. Nemlig dem, vi har fået en faktura på. De tal, der står i regnskaberne, det er kun de tal, vi har modtaget en regning for, fra en leverandør eller fra hvem det nu er, vi betaler ydelser for. Alt det andet, som er konsekvenserne på godt og ondt af vores virksomhedsaktivitet, CO2-udledning, ulykker, stress, skadelige påvirkninger på klima, på menneskers helbred, på de kommende generationers helbred. Hvis man i dag, hvis vi tager ind på fødselsalstanden og siger, må vi lige låne en navlestreng, så vil de sige, hvad skal I bruge den til? Så vil vi sige til dem, vi vil gerne undersøge, hvor mange giftstoffer, der er i en navlestreng i Aalborg. Det vil vi så gøre, og så vil vi finde ud af, der er cirka 1000 giftstoffer i en aalborgensisk navlestreng, som ikke burde være der. Og så vil vi sige, hvor må det komme fra? Hvordan må det kan være? Ja, det er fordi mad og luft og stoffer og hvad det nu er, det er ikke noget, der noteres nogen steder i regnskaberne. Og når vi kun tager hensyn til nogle af udgifterne, så skal det jo gå galt der, hvor der sker en masse, som vi ikke tager hensyn til. Det lyder til at være en rigtig naiv og lidt snusfornuftig kommentar, men det er det ikke. Det er dybt alvorligt. Så det ene sted, det er jo det, der i fine vendinger hedder eksternalitet og noget af det her. Og det er noget, vi ikke regner med. Det er samfundet. Ikke også? Det er samfundet. Da jeg var dreng, og jeg så det dokumenteret for nogle få måneder siden, jeg sad på et hotel nede i Vestjylland og bladrede i et jubilæumsskrift, så kommer jeg til en side, hvor der er et billede af forsiden på Jyllandsposten i 1962. I 1962, der var der et billede på forsiden af Jyllandsposten, som forestillede en stor tankbil ude i klitten ved Vesterhavet. Og så ville de unge mennesker sige, hvad fanden laver den derude? Og så ville jeg sige, den læssede giftaffald af ude i klitten, ud fra den tænkning. Der var ikke ret mange mennesker i nærheden, og der var meget langt ned til kineserne. Så hvad gør det, om vi læser 18 tons giftaffald af i døgnet? Det gør ingenting. Stod det i den virksomheds regnskaber, at man gjorde det? Nej. Står det i virksomhedernes regnskaber, at Cheminova har et gigantisk oprydningsproblem efter, at en kapitalfond har købt den? Nej, det gør det ikke. Så det et af de store problemer, det er regnskaberne. Det næste store problem, jeg tror, det her det er de to største problemer, eller kilder til det her. Det næste store kilde, det er, at vi ikke tager hensyn til de næste generationer. Nogle steder. Vi lader som om, der ikke er nogen generationer. Økonomer, de kan kun regne. Altså i øjeblikket, der regner vi ikke med renter. Men hvis der havde været renter af betydning, så kan vi kun regne til 20 år frem. Så hører den økonomiske videnskabs evne til at arbejde med det lange sigt op. Jeg forenkler, men jeg ser det her som det næste kolossale problem, at vi kører i frihjul i forhold til de kommende generationer. Og vi kører i friløb i forhold til masse af de konsekvenser, der er af private virksomheders, og det gælder også offentlige virksomheders, ageren, at vi kun tager hensyn til de udgifter, som der foreligger regninger på. Skal vi ikke tage to, og så er det de sidste?
Jeg har ingen mikrofon, så det er bedre, du siger det. Ja. Ved I godt, der er vin herude? Eller er der ikke? Anders N. Andersen, jeg underviser i at omstille til vedvarende energi, og vi har dejligt mange internationale studerende. Så der går lige et spørgsmål, når vi så planlægger på at omstille til vedvarende energi, så er det egentlig et komplicering, at vi skal for eksempel planlægge på 15 milliarder mennesker, i stedet for 7,5 milliarder mennesker. Har du en mål for, hvor mange du synes, der skulle være, når vi nu planlægger? Og så, nej, har du noget at sætte for eksempel? Det vil jeg altså gerne vide, hvor mange vi skal være, for det er nemmere at planlægge så, hvis vi ved, hvor mange der skal være. Kunne du tænkes, at du havde sat noget af at have en holdning til landbrugspakken så? Nu tager vi et spørgsmål til, og så, og så er det det sidste. Dag, jeg hedder Jeppe. Det globale ansvar, man har taget med de SDG-mål, som er global ledelse, når man skal skifte retning hurtigt i verden, det så vi også efter finanskrisen, så er det top-down, man agerer hurtigt. Og det, du plæderer for nu, det er at sige, at det er vi ikke i stand til, så derfor bliver det nødt til at være bottom-up. Det, der undrer mig i den her kontekst, det er, at Danmark er et ekstremt lille samfund. Vi har måske halvdelen af Londons befolkning. Godt og vel. Og tæt på at være et kommunistisk land i en, eller et kommunistisk land i en kapitalistisk kontekst. Hvorfor er det, at vi ikke evner at indføre det her top-down som ledelsesmæssigt ansvar fra samfundet, når man, du nævner Novozymes før, som har en merkantil interesse i at opretholde en konkurrenceevne, men vores samfund som sådan har det til opgave at beskytte vores fællesskab. Det er mig komplet uforståeligt. Ja. Det er et godt spørgsmål. Det er alle sammen gode spørgsmål. Det er også meget uforståeligt. Jeg vil lige være sikker på, at jeg ikke bliver misforstået. Jeg siger ikke, at den eneste strategi, det er en bottom-up. For det tror jeg ikke, det er. Så jeg mener også, at der er behov for virkelig top-down-strategier. Og det nævnte jeg i forbindelse med den finansielle sektor. Men også på en række andre områder, mener jeg alvorligt, at der er behov for top-down-strategier, udgående fra FN, udgående fra EU, men selvfølgelig også udgående fra de lokale parlamenter, eller fra de lokale byråd. Hvis vi skifter perspektiv, så er byrådet også et top-down-organ i forhold til befolkningen. Der er mange, mange, der i disse år ser meget hen mod byrådene, som dem, der skal bidrage meget kraftigere til at redde, hvad reddes kan, end parlamenterne. Men det er klart, at parlamenterne har pligt til, har muligheder for, og så kan vi gå ned til dig og sige, men hvad er det, parlamenterne gør? Hvad er det, vi vedtager? Hvad er det, vi skændes om med landbrugsparter? Hvad er det for informationsgrundlag? Hvad er det for indsigter, vi baserer lovgivningen på? Ja, vi har lige set noget, som er ret specielt, nemlig 7 forskere sidde over i et af Folketingets udvalg og blive udspurgt og erklære sig i enighed over for et folketingsudvalg. Det er ganske, ganske alvorligt. Og det er ikke noget, vi er vidne til hver dag, at man indkalder forskere, og at forskerne er voldsomt enige om det, de siger. Det var i hvert fald det, vi andre må gå ud fra, de var. Så jeg må sige, det er sandt, som mange har sagt det før mig, demokratiet er det mindst ringe. For ringe, det er det. Det er også godt. Det er værdifuldt. Det er folkets styre. Det er et sindelag. Det er en tradition, vi har. Den er jo ikke ret gammel, hvis vi ser på det. Og derfor har jeg tilladt mig at sige, tag i betragtning, at demokratiet på vores breddegrader er helt, helt, helt nyt. Et par hundrede år gammelt, 200 år, det er ingenting, så er det fuldstændig tåbeligt at forestille sig, at det ikke kan forbedres. At vi ikke kan finde bedre måder
under indtryk af den verden, vi er i, og teknologi osv., at vi ikke kan finde bedre måder at praktisere demokratiet på. Og det er jeg overbevist om, vi kan, hvis vi vil, og hvis vi hjælper hinanden, så kan vi finde bedre måder at træffe disse store fælles beslutninger på, end vi har i øjeblikket. Så kommer spørgsmålet om befolkningstallet. Det er jo et vigtigt spørgsmål, men det er et spørgsmål, som ud fra mit synspunkt er et spørgsmål, som vi ikke kan røre ved. I mit hoved, i min forståelse af mennesker og menneskeheden, der har vi det antal mennesker, vi har. Og de, antal, de mennesker, der skal føde fremtidens mennesker på den korte bane, de findes nu, de lever nu, og derfor kan vi sige med ret stor sikkerhed, hvor mange børn der vil være og blive født i år, næste år, om 10 år, om 20 år, om 30 år, og så begynder der selvfølgelig at blive mere og mere usikkerhed. Vi ved jo, at Kina har arbejdet med spørgsmålet og har grebet ind og har haft kæmpemæssige konsekvenser af etbarnspolitikken. Nu vil de se at ændre politik, fordi nu er der for få fødsler. Det vil jeg ikke røre ved, selvom det er vanskeligt at gøre planlægning. Så vil jeg ikke røre ved det, og jeg tør ikke sige, hvad jeg mener om landbrugsparken eller om dansk landbrug. Jeg tør simpelthen ikke. Jeg vil ud af kommunen her, inden jeg siger, hvad jeg mener om landbruget. Jeg synes, vi skal sige tak til Steen, også med en hånd. Giv ham en hånd. Og så vil jeg sige, at jeg har aftalt med den punkterede dekan, at han kommer ganske kort på nu, inden at propperne springer. Jeg har haft en af de der dage, I godt kender, hvor man vågner om morgenen, og så er man lidt på bagkant fra start. Og hvad hedder det? Det toppede så fuldstændig på hovedvejen, i stedet mellem Fjerritslev og Aalborg, hvor jeg punkterede. Og jeg er så heldig, så er Renault ejer, men Renault har ikke lavet dundkræfter i deres bil som standardudstyr, der kan løfte bilen. Så det var først, da Søren Smed, han spottede mig og kom med en ordentlig dundkræft, at jeg kunne komme videre. Men jeg er glad for at være her. Og jeg er rigtig glad for, at vi har den her begivenhed i dag. Jeg vil også sige, at det, jeg forberedt, jeg skulle sige nu, det giver sådan set ikke rigtig mening, vel? Altså, jeg er jo dekan, så jeg stiller mig op og siger alle de pæne ord, når vi har en tiltrædelsesforelæsning, hvor vigtigt det er, at vi har de her gode folk tilknyttet vores universitet. Og det der, hvis jeg nu havde været her til tiden, så havde jeg kunne lide det af, men nu har Steen jo sådan set så givet os en udfordring i stedet for, der ligesom sætter en parentes om alt det, jeg ellers ville have stået og have sagt. Så jeg freestyler lidt, og så vil jeg vende den tilbage til dig, Steen, fordi der er selvfølgelig formål med, at vi rigtig gerne vil have dig tilknyttet vores universitet. Og den ene del, det er jo din lange, mangeårige forskning i organisation og ledelse, som vi jo på mange forskellige måder har været inspireret af, også her på Aalborg Universitet. Vi har jo organisation og ledelse på rigtig mange institutter på det samfundsvidenskabelige fakultet i forskellige arter, fra forvaltning til over til det merkantile og til det sociologiske, og så selvfølgelig også til læringsmiljøerne her på Institut for Læring. Men altså, jeg tror, at dit navn, det klinger stærkt på alle institutter og alle uddannelserne, hvor vi har organisation og ledelse. Men det her med bæredygtighed, det synes jeg også er et centralt element i forhold til, at vi gerne vil have dig tilknyttet. Jeg vil sige det sådan, at ud af de der 17 mål, så tror jeg faktisk, hvis vi lavede en analyse af vores universitet, vi faktisk adresserede en hel del af dem. Men det er jo ikke det samme som, at vi er bevidste om, at det er det, vi gør. Og måske er det i virkeligheden der, vi skal starte og sige, hvad er det rent faktisk, vi har af aktiviteter, forskningsmæssigt og uddannelsesmæssigt, der kan være med til at adressere de her problemstillinger. Det kunne vi godt gøre mere systematisk. Fordi vi tænker det ikke som en del af den her globale problemstilling, men vi tænker det i høj grad ganske ofte som løsning på lokale problemstillinger. Og det er en af de steder, hvor vi også har en udfordring, særligt synes jeg på det samfundsvidenskabelige fakultet. Vi adresserer fattigdom og ulighed og miljøproblemstillinger
men det er her i regionen. Vi opfatter os ikke problemstillinger som globale problemer, men lokale problemer. Så jeg vil skyde den tilbage til dig, og så vil jeg sige til dig, vi vil meget gerne have den her diskussion og den her samtale, og se på, hvordan vi kan have et fokus på, om det så er de 17 mål, eller hvad det ellers skal være, i hvert fald adressere bæredygtighed, både forskningsmæssigt og uddannelsesmæssigt. Og det vil jeg jo så have et håb om, at vi kan udvikle i fællesskab, for du har nogle idéer, vi har nogle muligheder, og vi skal have de rigtige redskaber til at gøre det. Så vi ikke kun diskuterer employability og transferable skills og taxameter, hvad hedder det, men vi også taler om, hvad er det for nogle problemstillinger af lidt større karakter, hvor studerende skal være i stand til at løse i det fremtidige samfund. Så med det, så velkommen til, og jeg ser meget frem til samarbejdet de kommende år.